Hvad så alle sammen? Og i dag så skal vi altså lave en chili-video. Ja. Ja. Vi har lige lidt sådan en kort info. Vi har valgt at kalde jer abonnenter for noget. For det er der rigtig mange andre, der gør. Så vi har simpelthen valgt at kalde jer derude for pølsefingre. Så sådan er det bare. Jeg håber, I er tilfreds med det. Ja, nu skal vi i gang. Bare lige for at sige det, det er en niveau 8 det her. Ja, det er Så en måske niveau 8. lidt selvmord. Ja, altså fordi der er sådan en chili-skala. Den kan jeg lige vise jer. Som I kan se her, så er det en niveau 8. Straight. Ja, her niveau 8. Ja, så det er jo bare super fedt, ikke? Ja. Og hvis vi lige har glemt at sige det, det har vi. Så det her, det er en 30 sub special. Og i vores Waterbottle Flip 2, der spurgte vi, hvad vi skulle lave til vores 30 sub special. Og der var også 2, der skrev, at vi skulle lave en chili-video. Ja, okay. Bare sige 3, 2, 1. Og det, ja, okay. Okay, nu gør vi det. Jeg har det på sådan. 3, 2, 1. Ja! Jeg kan ikke Ej, jeg er ved at dø. Ja. Jeg kan ikke mærke min tunge. Jeg begynder at grave. Jeg kan nogle gange synes. Når du... Ej, jeg tror også, jeg kan gennemføre det her. Lad være, du skal ikke tage mit med. Det er sgu dejligt. Kom nu, hvorfor kommer det ikke væk, det syge helvede? Ja, der ligger mit. Jeg gør det. Fuck, det er stærkt. Ej, jeg kan ikke klare det. Gå væk! Jeg har brug for et større hold, det her, det er alt for lille. Få den nu op! Fuck. Jeg har ikke noget. Fuck den her. Okay, ja. Det er der, hvor jeg finder ud af, den ikke er optaget. Ej, hvor er det dejligt. Min læber, ikke? De brænder. Fuck, det er stærkt. Jeg skal have en glas eller noget. Så det er ubeskriveligt, hvordan det her gør. Jeg kunne ikke finde et glas, så det er bare en skål. Det var det, hvordan du åbner. Jeg ved sgu ikke. Nå, fik jeg sagt mit navn til, Claus. Det var sgu værre, end jeg forventede. Læber! Brænder af helvedes til, mand. Jeg har brug for mere. Jeg har næsten drukket en hel liter mælk. Jeg prøver lige at se det her. Sådan, det er okay, det. Ej, jeg fryser lige nu. Hvorfor Ja, hvorfor fryser begynder jeg her sådan? Du skal ikke sige det så. Hvorfor fanden er den jakke så kold? Fuck, jeg fryser. Min mund, den brænder. Så hvis I ikke smider et like, ikke? Jeg dræber jer. Ja, seriøst, jeg dræber jer. Jeg kan ikke. Tak fordi I så med i den her video. Ja. Husk at smide et like som altid. Nu er klar. Hvis I ikke har abonneret, så husk at gøre det. For jeg gider ikke det her mere. Der kommer overhovedet ikke en del 2 af det her. Så er det fordi, vi får Lad os se, hvis vi kommer op på 5.000 likes, så kommer der en 2. Okay. Heste! Heste! Okay! Heste! Hurtigt! Heste! Hurtigt! Ja. Så er det her. Jeg har lyst til at tage noget vand. Mere mælk. Mere mælk. Er du med, jeg lige prøve at spise den?